Hvad laver du her? Jeg sidder og venter på min kammerat. Ja, de der vinduer der. Nå, jamen man kan godt kigge lidt igennem. Prøv at se, hvis jeg sætter mig ind, så burde du godt kunne se det. Nå jo, nu kan jeg. Kan du ikke se mig? Må lidt. Er det for voldsomt, der var? Ja, hvad laver du så her? Sådan ved ham fra ham? Nå, jeg venter på en med kammerat. Har du noget imod, jeg tjekker dig? Nej, værsgo. Du tjekker bare løs. Du tjekker bare. Hej Jesper. Hej Claus, der kom du. Ja, har du den der CD-afspiller der? Jamen, det har jeg. Jamen, det er godt. Han tror bare alt muligt andet. Nå, altså. Vi kender jo dem, der bor her. Har du styr på? Du er sikkert lige ødelagt det. Ødelagt hvad? Jeg skulle da være ødelagt. Jeg ved ikke. Jeg skulle mødes med en. Det var det, jeg sagde til dig. Han kom der. Det gør din bil hurtigt. Det gør du bare. Du er heldig, hva'? Heldig? Hvad mener du dog? Hvad er mekaniker? Hvorfor er han sådan? Altså, hvad har vi lige stort gjort? Jeg ved det ikke, altså. Det var bare det med CD-afspilleren, og så skulle vi bare mødes, altså. Ja. Det var det, jeg sagde til ham også, da han kom. Det var, jeg ventede bare på en, jeg skulle mødes med. Ja. Jeg synes, de er meget sådan, altså, de tjekker bare alle hele tiden, jeg forstår det ikke. De tror bare, man har noget hver gang. Ja, hvad skulle du ellers leve heroppe? Hvis jeg skal købe en CD-afspiller. Ja, okay. Jeg skider på jer. Jamen, skulle du lige have den CD-afspiller? Du kan lige få en her. Ja, meget gerne. Jeg lige tager en cash-rum. Jamen, det er godt. Jo, tak. Det er altså en fed bil, du har der. Ja, det er din altså også. Jo, tak. Det er bare lidt beskidt. Ja, den er min næsten lige blevet vasket, men den er også bare blevet snavset der på siden. Ja, det kan man godt se. Det er ikke så godt med den hvide farve der, man kan tydeligt se i snavsen. Ja, det er lidt et problem. Hvordan er det politibetjenten der, han kører op ad bjerget? Det så jeg ikke lige. Han holder deroppe på stien deroppe. Okay. Det var da mærkeligt sted at parkere. Ja, nå, det kan være, at han bare skyder ned udsigt. Ja, det kan godt være. Der er jo hjulspor, så man må kan jo køre der. Ja, i princippet altså, og han har jo også firehjulstræk på hans bil. Det er rigtigt. Så ja, de kan trække lidt bedre end vores. Ja, det kan de. Min, den vil ikke kunne køre derop, det tror jeg ikke. Jeg tror, den vil fedt rundt og glide baglæns ned. Ja, min, der vil jeg være bange for kofangeren her foran. At den går på, hvor jeg næsten lige købte den. Åh, ja, den er også ret lav. Det er på grund af, at jeg lige købte nye kofanger der, og jeg skal ikke risikere, at den bare lige bliver smadret på det. Ej, det vil være lidt ærgerligt. Ja, den er lidt dyr, så bare smadret på det. Ja, det er den. I er så heldige. Er vi heldige? Ja. Hvorfor? Jeg tror, sådan en bil, den står under reparation af 3.000. Rigtigt. Jeg tror lige, du bliver nødt til at prøve lidt test, den kan køre. Åh ja, god idé. Rent sikkerhed. Ja. Hvorfor er vi heldige? Jeg synes, du var heldig. Okay. Må jeg ikke synes det? Jo. Yeah. Der, så kører den som drøm. Forresten, har jeg en til at købe noget der engang? Jo. Ja? Ja. Det kan jeg godt huske. Det kan jeg godt huske nu. Nej, jeg har... Nej! Jo. Hvad er dit nummer? Øjeblik. Yes, det er modtaget. Det gør. Gør forsigtigt. I er heldig. Vi er umiddelbart heldige, det forstår jeg ikke helt. Det forstår jeg heller ikke, altså. Vi er heldige på grund af, at du skulle have en CD-afspiller, og vi skulle mødes. Ja, det vil jeg også mene. Jamen, så bliver vi bare heldige mennesker. Jeg går bare, fordi vi har så flotte biler. Der er ikke så mange på serveren, der, eller på i byen, der har så flotte biler, jo. Ja, det er rigtigt. Det er nok sådan noget. Ja, det må det være.
Ja, jeg ved ikke efter hvad ellers det skulle være. Nej, det kan jeg simpelthen heller ikke regne ud. Skal vi ud og køre en tur? Jo, men det tænker jeg. Ja. Det tror jeg bliver lidt nødt til. Ja, det tror jeg også. Ja, bare lige fordi vi lige tester os biler igen. Ja, lige præcis. De kan ikke tåle at holde stille så længe. Nej, så bliver motoren kold. Ja, det kan vi ikke. Det var ikke mig. Det var... Nå, dammit. Ja, okay. Goddag, det er politiet. Ja, hej med dig. Det er bare sådan en lille rutine-check her. Jamen, det er helt i orden. Hvad vil du? Hvad vil du gerne tjekke? Jeg vil gerne lige se, om det kører godt. Jamen, selvfølgelig må du gerne det. Altid. Okay, det ser fint ud. Du får lige igen her. Mange tak for det. Du har vel ikke noget på dig, du ikke mere på dig? Nej, du må gerne tjekke, hvis du vil ligesom ham den anden betjent. Jeg kan lige gå op i din patruljebil med hænderne op. Du kan lige få lov at tjekke mig. Jeg kan lige, du bare ser åben overfor det, hvis jeg... Ja, jamen jeg er ved at være vant til. Nå, er det sådan en daglig dag, eller hvad? Ja, åbenbart. Jamen, det skete to gange lige i træk. Seriøst? Ja, lige præcis. Jamen, der er ikke noget på dig, du rigtig må have på dig, eller er det det? Det ved jeg ikke, altså. Det er vel ikke ulovligt at have smertestillende på sig? Til at tage hovedpine en gang imellem? Nej. Og så noget kebab? Hvad er det der under våben, hvad er det? Det er en falsk. Det er en falsk, du har på dig. Ja, det. Vil du have dem? Du må godt tage. Nej, det er fordi den ene, det er fordi den anden stopper ind her, og han havde benzin på sig alt muligt. Sådan. Det er så forvirrende under våben, jeg forstår ikke hvorfor. Nej, det ved jeg heller ikke. Ej, det er da også mærkeligt at rende rundt en benzin på sig hele tiden. Jamen, han havde købt en benzindunk. Nå. Så må han have en bil, der var løbet tør for brændstof. Så ikke, han har den der. Han kører faktisk lige der. Er det ham, der er i Mustangen? Jeg tror, jeg ved ikke, om det er ham. Nå, okay. Og det kan også godt være, at han løber tør for brændstof en gang imellem. De bruger jo rigtig, rigtig meget brændstof, de der Mustanger. Gør de ikke? Jo, de bruger meget. Nå. Ja, det tror jeg på. Ja, det er simpelthen altså. Den der Supra, der jeg får købt der, den er noget bedre til at køre længere literen, hedder det vist. Ja, men det tror jeg på. I forhold til det var ikke noget på, at du ikke måtte på det i hvert fald. Nej, jeg ville også tjekke bagagerummet, det gjorde han også. Nej, jeg tror sgu på dig. Jamen, det er helt i orden. Hvad er det, din kammerat der, hvor skal vende han? Nå, Claus? Ja. Jamen, det var meningen, vi skulle have kørt en lille tur sammen, fra når jeg lige giver ham en CD-afspiller. Nå, jamen... Jeg gætter på, at han har kørekort, eller det er vist vel ikke endnu. Jo, han har godt nok kørekort. Okay, men jeg... I hvert fald, hvad han har fortalt mig. Men jeg prøver ligesom, jeg kan se det, så hvis jeg finder på det tidspunkt. Ja, selvfølgelig, så kunne du spørge efter. Jamen, det er også det. Men selv til at være sikker, jo. Ja, det er også en god idé. Nå, men jeg vil bestyrre dig med os af din køretur. Jo, mange tak. Du må også have en god tur. Prøv en god dag. Du kan ikke fange mig, du kan ikke nakke mig. Du kan bare tage og pisse de bakter. Jeg kører 2-2-220. Jeg kan flække helt under livet.